den betyder jo meget af det, som man egentlig går og savner nu her i den her fantastiske coronatid. Altså det er jo det at have noget at se frem til. Det er fællesskabet, det er spændingen, så er det selvfølgelig også glæden, når man en sjældent gang er heldig at få 3 point, eller dygtig at få 3 point, kunne det også være. Det er jo det her fællesskab, hvor man snakker med folk, man ikke kender, men man har alligevel bare helt meget til fælles. Det er jo den her... Det her er jo fuldstændig... Jeg kan huske, jeg forklarede jo en gang herude med min bror, vi så en AB-kamp. Det er også det 20 år siden. Sindssyg kamp i november måned, hvor vi stod over på... Det var så på C6. Forfærdelig kamp. Enten 0-0. Altså, jeg tror ikke, der var nogen af spillerne derude af middagscirken på noget tidspunkt løbet af kampen. Og min mor var sådan, hvad fanden, hvorfor var I ude at se det? Og det kan man jo ikke forklare, men det er man bare, fordi man følger med, fordi det er en del af ens liv. Det bringer jo stadigvæk mange følelser frem. Altså det gør det jo. Når jeg sidder her, så kan jeg kan jo se Lars Windfeldt score i, var det 95, marts 95, hvis ikke jeg tager meget fejl, score mod Lars Høgh. Det kan jeg jo lige se for mig, det popper jo sådan op. Så der er sådan mange ting, der popper op. Pokalfinalen, der stod jeg så godt nok over på det, der så hedder C3 nu, men altså, det popper jo også op, hvordan jeg kan huske. Hele præmieoverrækkelsen, altså 1 million mennesker, der bare står oven i hinanden, og der står sådan 2 mænd med et gult bånd og prøver at holde folk væk, og det hele er bare kaos. Så det bringer en masse minder frem. Men så synes jeg også, man kan jo fornemme storheden her, især når der er tomt. Jeg har været på rigtig mange fodboldstadioner rundt omkring, både når der er fyldt, men også når der er tomt. Fordi det, når man, altså, der er bare noget over tomt stadion, der kan man bare sådan fornemme, kæft mand, det her, det kunne virkelig være vildt. Det er fandme lidt underligt, altså. Det er jo et kæmpestort savn, men det er lidt ligesom at gå og... Når man sådan går og glæder sig til juleaften, der ved du, det er den 24. december. Her der går man sådan og glæder sig, men vi ved ikke helt, er det om en måned eller 14 dage, 3 måneder, hvad sker der så? Så det er et kæmpestort savn, men det er også et underligt savn, fordi vi ved ikke helt, hvad er det egentlig, vi sådan ser frem til. Det kan jo også være, det hele starter op, uden at vi får lov til at være her. Og så går der jo nærmest et halvt år, inden man kan få lov til at se fodbold igen, og det er fandme, det er sgu ikke sjovt i hvert fald. Det er både fodbold generelt, men selvfølgelig også især AGF, fordi AGF er min klub, og det er den, som min kæreste og jeg, vi følger i et og alt. Altså, vi sidder jo hjemme søndag eftermiddag med fjernbetjening og tænker os, hvad skal vi lave nu? Enten så skal man jo afsted til kamp, eller så skal vi se, hvordan det går de andre hold. Og den der tomhed weekend efter weekend, eller uge efter uge nu, det er jo... Altså, det er ulideligt, så vi håber på bedre tider snart.